Danmark. Det gik ikke, som det skulle ude i Vildbjerg. Hvordan får I at gravet op til en svær kamp mod Bording på hjemmebane lørdag? Nej, men en god træning, og så er vi klar på duberne. Altså. Der er sgu ikke flere livliner at trække i. Det er sidste chance, og selvfølgelig får vi de tre point. Det skal vi have. Det virker til, at I har meget knald på her til træning. Hvad er der fokus på? Vi har meget fokus på vores spil. Altså, i Vildbjerg fungerer det i perioder, men Vildbjerg var også enormt god til at bryde vores kæde og lave kontra på os. Så det kommer vi i hvert fald til at træne i dag. Angreb forsvar. Hvad vil der Adam, jeg gerne se for holdet mod Bording? Fight, fight, fight og de tre point. Så bliver jeg glad. God kamp. Tak skal du have.